Hej derude, og velkommen til en ny lille serie, som er sådan en, hvor jeg går igennem de forskellige baner med steder og tips og tricks. Jeg skal lige have lidt højere sensitivity. Yep. Sådan der. Okay. Så den første bane her, det er Newtown, og som I måske kender, så kan man tage sin RC-car derud, så kan du få den over om i den anden have. Det skal jeg nok lige vise. Og i Newtown er der de her to hovedbygninger, den grønne og den gule, og du kan selvfølgelig stå heroppe, og der er tit en camper herinde, og nu skal jeg lige lidt ned for sensitivity. Der er altid en camper herinde, eller der er tit en camper herinde, og en måde, fordi at der er 3 måder op. Der er trappen der, men du kan også mange af jer kender det sikkert. Det er lidt risikabelt, fordi man bliver ofte skudt, men du kan kravle op af det her. Jeg ved ikke hvad det er egentlig. De her ting. Den er så bare op, og så er du inde. Bam. En anden lille sjov ting, det er det her. Der er sådan en lille skilt, hvor der står Populej, hvor mange der bor i byen, eller hvor mange der er i byen, og lige nu der er jeg alene. Men den vil faktisk skifte, jo flere I er herinde. En anden ting, i det modsatte hus her, det er, der kan du også kravle op. Jeg kan slet ikke hoppe. Den her. Hoppe op. Sådan der. Knife. Og så bare hoppe ind, og så er du inde. Du kan hoppe op i sengen her, og campe, hvis du er nederen. Og så er vinduer, så kan man faktisk, hvis man ved der er en derovre, så kan man lige. Så ja, sådan så kan man lade den. Og hvis du spawner her, hvis du er hernede, så på grund af mappen her er så lille, så kan man stille sig helt op. Så skal jeg se om jeg ikke lige kan ramme. Banen er nemlig ikke lige som du måske kan se. Den er sådan lidt skæv. Så nu vil jeg se om jeg fik ramt dernede. For man kan faktisk lave ballistic knives, hvis man står helt hen mod ryggen mod muren. Så kan du faktisk få dem over i den anden have her. Se om de lander her. Jeps, der. Så man kan godt få et spawn kill der, og det kan være glad for, det er fange kill. En anden lille ting, det er at du kan skyde, og du ikke kan skyde igennem den her truck her. Men den er bulletproof, men du kan skyde igennem den bus her. Så kan du faktisk få et kill. Ja. Ja, der var ikke så mange jumps and spots på den her bane, men det var alle dem jeg lige havde vist til jer her. Så skriv hvad I synes om min serie, hvorfor nogle baner jeg skulle gøre. Så vi ses, hej.